Vi har spørgsmål 4, som handler om andengradspolynomiet, og det er at gøre rede for andengradspolynomiet, dets koefficienter og dets graf, bevis sætningen til bestemmelse af toppunktets koordinater, både grafisk og ved hjælp af differentialregning. Og så starter vi med at vise andengradspolynomiet. Og A er forskelligt fra 0. Og så har vi, at A det betegner andengradsledet, og B betegner førstegradsledet, og C er konstanten. Og grafisk kan vi se en parabel, som har et toppunkt og 2 grene. Kort om monotoniforhold. Når A er 0, så har vi en lineær funktion. Derfor må A aldrig være lig med 0, når vi snakker andengradspolynomier. Derimod, når A er større end 0, er parablen glad, det vil sige at grenene de vender opad. Og jo højere A er, jo tættere kommer grenene på hinanden. Og det er fordi, at når man går 1 ud, så går man A ganget med x i anden op. Derimod, når A er under 0, så er parablen sur, og grenene vender sig nedad. Det samme gælder, at jo lavere tallet så bliver, jo nærmere kommer grenene på hinanden. Når B derimod er større end 0, og A er større end 0, så ligger toppunktet, som her, i den tredje kvadrant. Det vil sige, at B har altså indflydelse på, hvor toppunktet befinder sig. Når A er mindre end 0, og B er større end 0, så ligger toppunktet i den første kvadrant. Hvis A derimod er stadig lavere end 0, og B er lavere end 0, så vil toppunktet flytte sig over i den fjerde kvadrant. Og hvis A er større end 0, og B er mindre end 0, så ligger toppunktet i den anden kvadrant. Når B til gengæld er 0, så vil toppunktet altså altid befinde sig i punktet 0,0. Og C, det betyder, hvor skæringen den ligger på y-aksen. Altid der, hvis C er lig med minus 2, så vil skæringen af y-aksen også ligge i minus 2. Jeg vil så gerne bevise toppunktsformlen på den geometriske måde. Og det vi gerne vil vise er, at x-koordinaten, som er minus b, divideret med 2a, og y-koordinaten, som udregnes via minus diskriminanten, divideret med 4a. Og det vi så starter med, det er vores x-koordinat, og der starter vi med at finde den via vores tegning herover af andengradspolynom, eller via vores parabel, som er symmetrisk, det vil sige, at punktet her kan vi også godt bruge som punktet herover, som x0. Så det vil altså sige, at f til x0, det er lig med c. Og vores funktion, det er vores andengradspolynomie. Så der skriver vi, det kan vi bare skrive op. Så ax0 i anden plus bx0 plus c er lig med c. Det vi så gør, det er, at vi gerne af nogle c'er. Så derfor korter vi lige. Så ax0 i anden plus bx0 plus c minus c er lig med c minus c. Der kan man nemt se, at de går ud hinanden. Det der så står tilbage nu, det er ax0 i anden plus bx0 er lig med 0. Og det her er jo det samme som det vi så gør, det er, at vi faktoriserer ledet her. Og det gør vi ved at sætte x0 uden for parentesen. Så vi har ax0 og b tilbage inde i parentesen. Og det er lige med 0. Og det gør vi, for så kan vi bruge vores nulregel, som er her, som er, at to led skal give 0. Og det gør det ved at enten det første led, altså x, er lige med 0, eller at det andet led, y, er lige med 0. Det vil altså sige, at herovre hos os, så er x0 lige med 0, eller os, så er a x0 plus b lige med 0.
løse den, så først, det er jo rimelig tydeligt, at x0 er lig med 0, eller også, så isolerer vi lige x0, så x0, det bliver minus b divideret med a. Godt. Så kender vi altså det heroppe. Men det vi er interesseret i, det er toppunktet, som er halvvejs herfra. Så det vil sige, at vi tager halvdelen af det tal her. Og det betyder jo så, at x0 er lig minus b divideret med 2a. Og det er jo faktisk også det, vi vil have fat i heroppe. Så nu hvor vi har fundet vores x-koordinat, så skal vi have fundet vores y-koordinat, og det gør vi ved at sætte vores nye x ind i funktionen. Så den kommer til at hedde, at a bliver ganget med minus b divideret med 2a i anden plus b divideret med vores nye x plus c. Det vi så gør nu, det er, at vi opløser vores parentes. Så vores parenteser, så a bliver ganget, eller a bliver stående, så kommer det til at stå, at b i anden bliver divideret med 4a i anden minus b i anden divideret med 2a, og c gør vi med. Så kan vi se, at a går ud med det ene a her, så der kommer altså til at stå, at b i anden, det bliver divideret med 4a, som igen bliver minuset med b i anden, divideret med 2a, som igen bliver plusset med c. Det vi så vil nu, det er at sætte vores funktion eller vores regnestykke på en fælles brøkstreg, og det gør vi ved at finde en fælles nævner. I det her tilfælde vil vi gerne bruge 4a, og det gør vi jo så ved at gøre således. Og 2a bliver også ganget med 2. Og hvad vi gør i nævneren, skal vi altså altid gøre i tælleren. Så b i anden vil naturligvis også blive ganget med 2. Og for at få 4a i vores nævner, så skal vi gange c med 4a. Herover, det vil sige, at vi siger 4 ganget med 4a ganget med c over 4a. Og det samme som så kan vi sætte det hele på en fælles brøkstreg. Det vil sige, at b i anden minus 2, b i anden, det er plusset med 4ac, alt sammen divideret med 4a. Så regner vi lige en lille smule ud. Sådan at der kommer til at stå minus b i anden, plusset med 4ac over 4a. Så kan vi se, at det her udtryk heroppe minder meget om diskriminanten, som altså hedder, at d er lig med b i anden minus 4ac. Det vi altså har herover er den omvendte diskriminant. Så det her er det samme som at sige minus d over 4a, som altså er vores y-koordinat. Og så er det altså bevist, at måden der findes et y-koordinat på godt kan være minus d divideret med 4a. Jeg vil så bevise toppunktsformen ved hjælp af differentialregning. Og det gør vi først ved at skrive vores funktion op med vores angradspolynom, som hedder ax i anden plus b x plus c. Og den differentierer så. Den hedder så f mærke af x er lige med 2ax plus b. Og vores x går ud på grund af vores regel herover, at x opløftet i n bliver n gange x opløftet i n minus 1. Og da x kun er opløftet i 1, så bliver det 0, der går ud. Og vores konstant går altid ud. Og så sætter vi f mærke lige med 0 og løser som en ligning.
x plus b er lige med 0. Og så forkorter vi med b på hver side. Så den har været 2x lige med minus b. Og så går vi lige herop. Og så forkorter vi med 2a på hver side. Og isolerer x. Og så kommer x til at hedde minus b divideret med 2a. Og så vi kan se, at vores minus b divideret med 2a, det er også vores x-værdi i toppunktsformlen. Og så har vi fundet den første koordinat. Så har vi fundet vores x-koordinat, og vi skal nu have fundet vores y-koordinat. Og det gør vi ved at sætte vores nye x ind på x's plads i funktionen. Og så reducerer vi. Så a, så kan vi se, at vores A, vi kan se, at vores A her kan gå ud med det ene af de her A. Så den kommer til at hedde, skal vi have sådan der, 4A. Stadig minus det her, som ikke ændres. Så vil vi gerne have fundet en fællesnævner for at kunne sætte det på fælles brøkstreg. Og der har vi 4, eller 4a. Og vi kan se, at det første her gør vi ikke noget ved. N over 2 gange 2a. Så jeg vil gange 2 med. Ja. Og så kan vi sætte det på fælles brøkstreg, da vi har 4a og 2 gange 4a og 4a herovre. Så har vi bn minus 2 bn plus 4ac over 4a. Og så kan vi se her, at bn minus 2 bn det bliver minus bn plus 4ac over 4a. Og så kan vi se her, at vi har vores formel for diskriminanten. Og det kan vi sætte ind og sige minus d over 4a til vores y-koordinat. Og så kan vi se, at det er den, vi skal frem til her. Og så er det vist.